Nå, så er vi lige kommet her ud i hallen, eller butikken, som jeg også kalder. Men der er altså nogen, der har forældet os. Fordi prøv lige at se, de har lagt alle tæpperne lige der, hvor vi skal lege. Ja, så må de flytte tæpperne. Det kan I også hjælpe med. Det kan jeg godt se. Ja, det kan I lige hjælpe med. I er så gode hjælpere. Det er I. Ej, hvor var det godt, I lige kunne hjælpe mig. Ja, sådan. Ej, hvor bliver det fint her. Ja, nu kommer tæppet til syne. Se lige. Det er vores. Ja, det er vores legetæppe. Sådan. Man må gerne kravle op på det der. Man skal bare passe på, at man ikke falder ned. Ja. Så må lige lægge nogle af dem her, så er der ikke så højt op. Ja. Hvad ligger derinde under? En gris. Halløjsa. Ja. Yeah. Nå. Må vi lige se. Går vi lige lidt tættere på her. Ja. Hvad så, børn? Hov, sparker mod til jer. Ja. Der er nogle flere her. De løber lige herhen og ved at undersøge en palleløfter. Jeg synes, I er lidt vilde. Og når jeg er lidt vilde, så holder mor jeg lige lidt. Jeg sidder med blå. Og han er en krudtugle. Ja, han er en krudtugle. Og nu kan I se, nu vil han gerne væk. Men nu er det mig, der bestemmer. Så først, når han ikke vil væk, så slipper jeg ham. Ah, det er måske lige et dårligt tidspunkt. Sådan, ned med dig. Så kan du prøve. Her havde vi rød, og hun er også sådan lidt en krudtugle. Det er de jo alle sammen ind imellem. Så det er mig, der bestemmer, hvor længe de skal sidde. Jeg synes, det var meget godt. Det var godt, og her kom gul. Hvad? Jeg synes, du er lidt våd. Ja. Og lyserød og gul. De er altså ikke ret store, men det er nogle kvik piger. Det kan jeg lige love jer for. Og det der, det er Parisis valg, der ligger der. Parisis, den sorte. Sort med mønster hedder hun. Det er hende, der har sådan nogle tårerrander. Men det går væk med alderen. Det vokser de frem. I dag er der nogle af dem, der er sådan lige lidt blå her. Man må faktisk ikke hoppe op. Når den hopper op, så trykker jeg lige på den. Lad os se dig. Tryk. Men den tænker, hvorfor må den anden hænge op i luften? Og jeg vil gerne lige vise her på videoen, at den her, den er blevet steriliseret, fået fjernet sin æggestokke og sin livmor, og det er den gjort for, hvad har vi i dag? Jamen jeg tror, det må have været i mandags, og i dag har vi onsdag. Det er 2 dage siden. Her kan I se det. Så lille et indgreb er det. Det er altså 1 centimeter langt på denne her lille valp. Det blå, der er kommet på pelsen her og lidt på huden, det er antibiotikaspray, som dyrlægen har puttet på. Men hullet er cirka 1 centimeter stort. Der. Ja. Og det klarer hun fint. Ikke også? Og hun har ingen men. Og udover menene kan måske være, at der er nogen, der snuppede dit tykke imens sådan der. Så kan du spise den. Ja. Den her lille frækker med en lille prisskilt i munden, det var rød. Det var rød. Og her kom lilla. Lilla og rød. Og der kom grå. Der kom grå. Ja, han var lige hen og spise kameraet. Og lilla. Og blå. Grå. Og blå. Og her kom en mere. Sort. Sort og grå er knap så livlige. Blå er mere livlig. Gul er frisk, frisk, frisk. Jamen, I er alle sammen friske. Det er I. Ja. Og I skal bare huske at opføre jer ordentligt. I er lige sådan rigelig glade lige nu. Så det vil sige, at når nu sort her, han kajter rundt og er lidt vild, jamen så kan man jo lige holde ham lidt og vise ham, at man selv er rolig, og derfor han også skal være rolig. Men selvfølgelig skal de jo ikke være rolige hele tiden. Det var godt sort. De skal selvfølgelig have lov at løbe rundt og være vilde, men de skal måske lige lære her, at den må ikke hoppe op af mig, når den er vild. Den må simpelthen gerne være lidt vild. Den må bare ikke hoppe op af mig. Og du er rigtig dygtig til det sort nu. Det er en rigtig god idé at sidde stille. Sådan, hvem havde vi her? Der havde vi Parisis. Den grå. Nej, nu siger jeg grå. Jeg må ikke sige grå. Jeg skal sige den basefarvet halsbånd tæve.
hunden er blevet steriliseret, det er lidt længere siden hun er blevet steriliseret, og selve arret, det sidder der. Ikke også? Og det er for længst helt og lukket og væk. Ja, det var godt. Og blå igen. Jeg nåede det ikke. Og gul, prøv at se her, jeg giver dig et forslag. Lige sidde stille og hygge dig. Det skal man kunne. Og der er nogen, der piller ved kameraet. Det er dine søskende. Ja. Og nu vil hun gerne væk. Og der skal man altså lige lære. Det kan man ikke. Man kan ikke bare sige, nu vil jeg over på den anden side af vejen, fordi der er en hund. Slip mig for helvede. Jeg slipper først, når jeg har tænkt mig at slippe. Også selvom hun ikke synes, det er så rart. Så er hun nødt til at lære, at det er os, der bestemmer, hvornår vi laver hvad. Rød, du skal ikke bide kameraet. Du skal ikke bide kameraet. Nej, det skal man altså ikke. Det var godt. Så må du gå. Ja, så må du gå. De har fundet nogle griseørestrimler, kan jeg se. Og det er dem, de sådan tykker på herhenne. Når de altså ikke er på tur ud i hele butikken. Det her, det var lyserblå fra Paris. Og det her, det var sort med mønster fra Paris. Og her, der havde vi den sorte fra Paris, sort dreng fra Paris. Basefarvet tæve. Herovre bagved ligger Lilla. Hun ligger her. Lilla, kan du komme lidt frem, så jeg skal se dig? Det var Lilla. Har du den der? Undskyld. Du er ikke fint, at tage den fra dig. Her var den. Kig. Der var den, Lilla. Ja. Det var godt. Og det her, det var gul. Det var gul. Ikke? Ja. Det var godt. Jeg ved ikke, om I kan se dem, men de hygger nok sådan cirka lige så meget derovre bagved. Nu skal jeg lige se kameraet, om det står godt. Se, når jeg prøver på at kravle her, så er der simpelthen bare hunden overalt. Vi er så super frække af. Hopes valpe, f.eks. den med den lille bamse i munden, der er lyserød, hedder hun. De er jo omkring 6,5 uge gammel og blev en rigtig frække. Ja, ikke fordi I ikke er frække, det var gul det der. Det var gul, der lige var lidt fræk der, inde med den hvide plet på brystet. Men det er altså to forskellige kul. Der er næsten 14 dages forskel. Så alle de der krøllede hunde, der er på videoen, det er jo Paris' valpe. Og de er 8 uger og skal flytte hjemmefra nu her. De er solgt. Og de glatte valpe, det er trimmehunde. Og det er Hopes valpe. Og der er et par piger tilbage. Så de glatte valpe er altså 14 dage yngre. Og det betyder altså rigtig meget mentalt. Men nu begynder de at komme efter det. Nu begynder de altså at blive kloge og kvikke. Er du simpelthen lige uden på narstreger? Jamen, jeg kan godt se, du er totalt ude på narstreger. Ja, der fik du lige et lille bidfilm. Jeg har faktisk ikke bidt morens bukser. Men nå, jeg ville have vist hende, at hun var bidt i en bamse. Men hun fandt på noget andet. Nu sidder der altså lige en derovre og hømmer på gulvet der engang. Ja, yeah. Det er jo ikke til at styre, når man lige skal styre sådan 14-15 hundevalpe på en gang. Så sker der uheld. Det er ikke smart, men det går nok. Det var det mindste ikke på guldtippet. Og nu skal jeg nok hellere samle det op om lidt, fordi ellers så er der bare nogen, der glider rundt i det. Når de leger herovre bagved på de her ruller af legetæpper, kalder vi dem. Så skal jeg passe på, at de ikke kommer for højt op, fordi de må helst ikke hoppe ned eller falde ned, fordi at det er for hårdt for deres ben. Så hvis jeg ser, at de begynder at kravle højere op, så er jeg nødt til at gøre noget ved det, fjerne det. Men lige nu, der hygger de. Så hvis der er nogen, der køber sådan et legetæppe ved os, og synes deres hund synes, det lugter meget spændende, så er det højst sandsynligt, fordi at min hundevalpe i dag har fået lov at lege på det. Inklusiv tykke ting. Det er altså ikke noget, vi normalt gør her i butikken, at hun har valgt, at de lige bruger tingene.
Men ellers så ser det sådan her ud. Der står en masse stole. Det er nogle gange, når vi underviser, så kan man sidde der. Her har vi tavlen, som vi underviser på. Når nu det er så koldt, som det er nu på den her årstid, så underviser vi altså ikke herude i butikken. Men ellers har vi en butik, hvor man kan lege, og hvor vi har alt muligt. Hundesnore og så videre. Og før var de hen og lege med palleløfteren. Der. Ikke? Var det sjovt? Ja, det var da sjovt. Kan jeg lige kigge lidt på dem der, mens jeg lige henter noget at tørre op med? I skulle blive herhen og lege, så de kunne se jer. Det er I skulle ikke rende med mig. Gul, ikke lege med kamera. Jeg har faktisk sådan en her. Prøv at se den her. Jeg tror, jeg kan sige noget. Prøv at se den her. Ej, hvor var den sjov. Ja. Nå. Hups, Valve, de skal også have klippet negle i dag. Og mens de er så små, som de er i dag, så bruger jeg en træener. Men fremover, så skal I klippe dem hver 14. dag. Og så skal I bruge en almindelig skarp negleklipper til hunden. Så starter vi her med blå. Ham her lille krudtbørge her. Og klipper lige spidsen af. Og som sagt, det gør vi hver 14. dag. Kan I se dem? Kan I se valpene? Eller er de gået ud af kameraet, når de ligger derovre? Rød, kom her ind. Lille Fims, kom. Kom her ind i billedet. Og selvom at han var vild og løb rundt før og fjollede, som I kan se, så finder han sig altså i, at nu skulle han sidde stille og få klippet negle. Det var han god til. Det har vi sort. Nu håber han også har tid til det. Jeg trykker lige lidt på blå. Yep, fordi man skal ikke hoppe sådan op, men det er lidt svært at forstå, når den anden valp sidder deroppe, mor. Hvorfor må jeg så ikke også sidde deroppe? Der er så meget, man skal lære at forstå. Og det er lilla, der trækker. Og det er gul, der er her. Og det er håbsvalpe. De var trimmehunde, og de er 6,5 uge gammel cirka. Ikke? De får ormekur hver 14. dag, og de får klippet negle hver 14. dag, mens de bor her. Tag den lille gule. Kommer I ikke herhen? Kom, kom. Kom herhen. Kom. Det er sjovt at være derhenne. Skønne lidt at komme herhen. Det var godt. Det var godt. Jamen, du er også herhenne. Det var godt. Ja, yeah, det var godt. Den står lige så stille op på mine ben her, men hvis den hopper op af mig, det må man ikke. Men man må godt stå på det her, der er vandret. Nu skal jeg lige sætte mig helt ned, så jeg bliver helt vandret. Sådan. Så må man kravle herop på mors ben, ikke? Man må ikke kravle op af det her, der er lodret. Så kommer jeg til at bide lidt i dem med mine hænder. Tryk på dem. Kald det, hvad I vil. Du er super dygtig gul. Det er du. God til at sidde stille, når du skal, ikke? Fordi hunden skal både kunne være vild og rolig, når man beder dem om det. Ikke? Sådan. Lyserød, det var lige højt nok op. Ja, jeg tror, du er lidt modig. Er du det? Ikke altid, men lige nu er jeg, mor. Det var heldigt. Må jeg få en kysser? Åh, tak for det. Det var sødt. Der er også nogen, der nogle gange spørger, om hunden de godt må komme op i møblerne. Det bestemmer man jo selv, men man skal bare huske på, at mens de er unge, så må de ikke selv hoppe ned fra møblerne. Sådan, det var dig.
Undskyld, Lilla, men jeg kan simpelthen ikke huske, om jeg har klippet dig. Det har jeg ikke. Det var lyserød, jeg havde, og nu har jeg lilla og... Prøv lige at komme herhen. Nu er det jo ligesom ikke mig, de gerne vil se, vel? Ups, nu skal vi være gode ved hinanden, da. Ikke godt? Kom. Kom herhen. Kom med jer. Det var godt. Det der gul, ja, det er jeg ked af, men sådan ender det. Det var lilla. Hvem har vi her? Vi har lyserød. Sort. Har vi klippet dig sort? Jep, det har jeg. Blå har vi klippet. Grå, der har vi ikke klippet. Jeg kan lige sætte her på mig lidt. Ikke? Super dygtig grå. Det her, det er grå. Ja, det er. Det er grå. Det er dig. Er I her? Er I her alle sammen? Det var heldigt. Ja, vi vil så gerne se jer, jo ikke? Det var godt. I baggrunden, der kan man høre nogle af vores andre hunde, som er rigtig trætte af, at jeg sidder herude og leger, og de ikke må være med. Hvad så, Blå? Det var godt. Jeg klipper ikke Paris' valpe i dag. De her krøllede klippehunde, fordi de er blevet klippet. Nu kan jeg simpelthen ikke huske, hvem jeg mangler. Blå, du kan da bare gå udenom. Kom med. Ved du hvad? Jeg skal lige sige noget gul. Du har lort i numsen. Det skal vi altså gøre noget ved. Og det er fordi, din hår om i numsen er blevet lidt for lange. Så skal vi have klippet dem af. Sådan at din hundelort den kan komme ud, uden at støde på nogle hår. Det gør vi lige bagefter, ikke? Og her er en, der knurrer, og det er en af Paris' valpe, som bliver irriteret på Hopes valp herovre, fordi den prøver på at spise med. Og det behøves man altså heller ikke at finde sig i. Lille Rød,